Statsministeren har jo udtalt i forbindelse med Miljøpartiets lovforslag, at der er konsekvent mangel på sammenhold i deres lovforslag. Er du ikke sød at uddybe det? Jo. Vi ser jo tydeligt, at, Miljøpartiet stiller sig op på, på talerstolen i Folketinget med et lovforslag, der dybest set ikke giver nogle konkrete ændringer. De står selv i tvivl om, hvad de dybest set vil gøre, og det er ikke et lovforslag, vi kan arbejde med i et seriøst land som Danmark.